Hvis du har 550.000 kroner til en ny coupé, ja, så er du en alvorlig heldig mand. Men du står også foran nogle valg, og vi har taget nogle eksempler med i dag. Vi har Peugeot RCZ, Hyundai Genesis Coupé og Subaru BRZ eller Toyota GT86, hvis du foretrækker den i den variant. I Subaru'en der har vi en 200 hestes 2 liters boxermotor og baghjulstræk. I Hyundai'en har vi også en 2 liters motor med turbo og 275 heste, også baghjulstræk. Mens vi i Peugeot'en har en 1,6 liters motor med 200 heste og forhjulstræk. Lad os begynde med Peugeot'en. Peugeot RCZ kom på markedet tilbage i 2010, og den har netop modtaget et facelift. Men der er ikke sket forfærdeligt meget med køreoplevelsen, og det er dybest set den, der tæller den her bil. Foruden at den er alvorligt smuk, og det er den, så har den også en ret lækker kabine. Faktisk den lækreste af de tre, hvis du spørger mig. På trods af, at den er forhjulstrukket, der kører den dybest set også ret godt. Den har et skarpt styretøj. Og masser af greb fra de her 19-tommers fælge. Men den er ikke helt så kommunikativ som Subaru, når det kommer til stykket. Ikke desto mindre er det en rigtig velkørende bil. Hvad der også taler i Peugeot's favør, det er, at den har det her sublime gearskifte. Og det er faktisk lidt atypisk for Peugeot, der ellers laver nogle slaskede suppegryder, man ellers kan sidde og rode rundt i. Men det her, det fungerer faktisk rigtig godt. Ja, det er faktisk nærmest en sand fornøjelse at bruge. De 200 heste, den nu engang har, ja, de kommer på relativt lineær vis. Der er ikke ret meget turbotøven. Det her er en rigtig fin motor, som BMW også anvender i deres Mini'er. Peugeot har et til træk op i ærmet, fordi de har altså installeret den her lydboks. Og det er ikke helt som i M5, som nogen måske kender det, hvor bilens motorlyd spilles igennem højtalerne. Det er en lille ventil, som åbner om bag instrumentbrættet, når det er, at du åbner for gassen. Og det lyder fantastisk, for at sige det mildt. Det er ved at være temmelig lang tid siden, at Peugeot har skabt en bil af den her kaliber. Ja, den sidste, der var historiebøgerne værd, det var nok 306 GTI. Men den her, ja, den sidder altså relativt tæt på nåleøjet. Det er utvivlsomt den bedste bil, Peugeot har bygget i 10 år. Over i Hyundai'en her, ja, der er det altså en lidt anden historie. Og jeg må det samme beklage vores lille Winter Wonderland her. Det var ikke tilsigtet. Men problemet i Hyundai'en er flere. Så lad os bare sige problemerne. Største problem det er, at den har masser af kræfter. 275 heste. Og det er en god ting. Og den kører som sådan også ret godt rent motormæssigt. Men de her kræfter, de er så præget af noget af en turbotøven. Hvilket vil sige, at der sker ikke så forfærdeligt meget, når det er, at du trykker speederen i bund, og pludselig kommer kræfterne så. Kombiner det med baghjulstræk, og i det her tilfælde sommerdæk, ja, så er det lidt en hårdrejsende oplevelse en gang imellem. Og det gør, at den bare ikke er så kontrollabel, den er ikke så præcis. Oven i det, jamen, så har Hyundai ikke helt styr på de helt basale ting endnu. Gearskiftet er knoklet og relativt upræcist. Det føles mest af alt, som om det kommer fra en traktor. Styretøjet har en lidt besynderlig vækning med et stort dødpunkt, hvorefter det pludselig tager fat. I det store hele føles Genesis Coupé i bund og grund som en Hyundai i40 på steroider, om man vil. Kvaliteten herinde i kabinen, den er ikke top, men den er heller ikke værre end hvad man kan forvente af Hyundai. Og man kan jo tilgive pladskvaliteten meget, når bilen bare kører godt. Det gør den så desværre ikke. Et af mine største ankerpunkter, det er de her dumme ure. Undskyld mit sprog, men hvad fanden skal jeg med et accelerometer? Jeg er uden at gøre klar over, hvor langt jeg trykker speederen ned. Det virker mest af alt som en dum gimmick, og det er også en lille smule tacky. Der er som sådan masser af greb fra de her store 19-tommers dæk, når det ikke sner vel at mærke. Men coupéen er ikke rigtig en bil, der giver dig lyst til at udforske de grænser, den nu engang må have. Den manifesterer sig mest gennem den bagende der, når man forsøger at være en held og slå SP'en fra, og det kræver altså en lille smule tilvænning.
der er med Hyundai'en, det er, at den er den mest praktiske bil af de tre. Og du får altså noget for dine penge, foruden de 5 års garanti. Ja, så 275 heste til den suveræn hurtigste bil. Og det er kun til 30.000 kroner mere. Så et godt køb, ja, det er det måske. Der er i hvert fald god værdi for pengene. Men om det er noget, man bliver lykkelig af, ja, det ved jeg så ikke. Hey Subaru'en, ja, der kan du godt overveje at anskaffe dig sådan et par her, fordi den her bil, den handler udelukkende om at køre. Og for pokker, hvor den belønner dig for det. Jeg ved næsten ikke, hvor jeg skal starte med BSZ'eren her. Det er en af de bedste biler, jeg nogensinde har kørt, hvis ikke den bedste. Alt er bare rigtigt. Bare til at starte med kørestillingen. Kørestillingen er perfekt. Jeg sidder lavt, rettet foran mig. Det når langt nok ud. Sæderne støtter godt. Lige foran mig her i instrumentbrættet, ja, der har jeg en kæmpe stor omdrejningstæller med et lille display, der viser hastigheden. Perfekt. Så simpelt og alligevel så funktionelt. Og det samme gør sig dybest set gældende for resten af interiøret her, fordi kvaliteten er ikke top. Det er den bestemt heller ikke. Den er heller ikke under den, du ville forvente af en Subaru eller Toyota. Men alt er bare så dejligt funktionelt. De her knapper til klimaanlægget, de er store og nemme at trykke på selv med handsker, og det samme gør sig gældende for alt det her. Det hele er nemt og overskueligt. Der er ikke forsøgt med nogen dekadarer. Rent køreegenskabsmæssigt, ja, så den her bil, den er nærmest en drøm. Baghjulstræk, lille let coupé, 1250 kilo, 50-50 vægtfordeling og et rigtig lavt tyngdepunkt. Det er simpelthen perfekt. Og den her bil, den handler om noget, om at have det sjovt. Hele ideen med den, det var, at den er den spirituelle aftager til den gode gamle Corolla GT coupé, som troppede op med en 1,6 liters motor og 124 heste. Og dybest set var en sjov sportsvogn, som folket havde råd til. Og det går som sådan igen her, bortset fra, at den koster nogle 540.000, men det er så bare kvæg vores danske prisniveau. Det kunne være muligt at skaffe bilen her med en automatgearkasse, desværre. Og så alligevel ikke, fordi den her gearkasse, det er en af de bedste, jeg nogensinde har kørt med i en regulær bil, vel at mærke. Og det er forbavsende nok, fordi Subaru er en lille fabrikant. Men alligevel må de så have nogle ingeniører, der er så sindssygt dygtige, at de ved præcis, hvad det her drejer sig om. Det den her bil handler om, det er at give dig fornemmelsen af, at baghjulene rører på sig. Hvilket den som sådan også gør. Den er sat op på en helt speciel måde, som gør, at bilen altid føles livlig. Skulle man have lyst, jamen så kan man sagtens tage ud og køre sidelæns til den. Der er stort set ikke nogen bil, der er nemmere at gøre det i. Den er simpelthen så forudsigelig og kontrollabel, at man tror, det er løgn. Første gang jeg kørte den, så sad jeg og tænkte tilbage på, at det var præcis ligesom du ved, at være fører i et PlayStation-spil eller noget den dur. Det er helt utroligt. Motoren her i BRZ'en, som jo også findes i søsterbilen GT86, det er en 2 liters boxerenhed med 200 heste, uden turbo. Jeg synes, den er okay, vil jeg sige. Det skal have en masse omdrejninger, og det er jo også sjovt. Op til 7.500, og der finder man det røde felt. Det er noget mere lyden. De har gjort lidt for pillen ved den. Der er noget indsugningslyd dernede fra, der garanteret kommer via nogle træk der, og så er der nogle lidt overdimensionerede udstødningsrør bagtil. Jeg synes, det er okay. Det lyder ikke som en usportslig motor, men man havde måske også håbet på lidt mere, nu hvor det er en boxerenhed. Så hvad kan man sige om de her tre biler? Subaru'en er utvivlsomt den sjoveste. Den har fantastiske køreegenskaber. Men det er ikke den lækreste. Det er SSZ'eren nemlig. Den er både smuk og har den bedste finish indeni. Og så kører den også ret godt, men den trækker altså på de forkerte hjul. Og så står vi altså til sidst med Hyundai'en her. Og ja, den tilbyder i hvert fald meget for pengene. 275 heste og den mest praktiske bil blandt de tre her. Men det er altså ikke nogen perfekt køremaskine.